Er der et maksimalt antal våben, som må opbevares midlertidigt? Nej, der er ikke et maksimalt antal våben, som må opbevares midlertidigt. Der skal være et anerkendelsesværdigt formål med hvert våben, som opbevares midlertidigt, og du må ikke opbevare flere våben, end der findes en saglig begrundelse for. Våben må opbevares midlertidigt i forbindelse med jagt, skydekonkurrencer eller andet anerkendelsesværdigt formål. Det betyder, at der er et specifikt og et lovligt formål med skydevåbnet, og skydevåbnet skal altid opbevares forsvarligt og på et sted, der er utilgængeligt for andre. I sidste ende så er det altid jægeren eller skytten, som bærer ansvaret for, at der er et anerkendelsesværdigt formål. Hvordan skal våben og ammunition opbevares i forbindelse med midlertidig våbenopbevaring? Ved midlertidig opbevaring så skal skydevåbnet opbevares forsvarligt og på et sted, der er utilgængeligt for andre. Våbnet skal være under konstant tilsyn eller opbevares forsvarligt i et sikkert aflåst gemme. Og ammunition til skydevåbnet skal opbevares for sig i et aflåst gemme. Hvor lang er perioden for midlertidig opbevaring? Midlertidig opbevaring af skydevåben må kun finde sted fra dagen før til dagen efter formålet er opfyldt. Brug rådene og din sunde fornuft.